Hej, velkommen til krypto kanalen. Vi har lige et par hurtige updates her. Crypto.com er blevet hacket. Carbon neutral Bitcoin og Crypto Jobs. Vi kigger lige på markedet. Hvis I kan lide indholdet på kanalen, må I meget gerne give thumbs up og Tryk på abonnement. Det hjælper kanalen, det koster ikke noget. Crypto.com har måttet tavse hævninger fra visse brugeres kontor, de er simpelthen blevet hacket. Der er en marker her, Ben Baller, han har fået taget 4,28 ETH. han undrer sig, fordi der er, han har to faktor authenticator slået til. Og det er, jo, det er, jo, det der sker. Der er mange, der er ude efter folks krypto. Jeg vil ikke være bekymret, hvis jeg var ham. Han skal nok få sine penge igen. Det er sådan, at de store børser, de traditionelt altid betaler penge tilbage, hvis du er blevet hacket. Det er noget andet, hvis du hopper i en phishing scam, og du udleverer dine passwords osv. til folk, så det skal man jo aldrig gøre. Og heller ikke, hvis de siger, at de kommer fra din børs. Det vil de aldrig bede om. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal... Carbon Neutral Bitcoin. Det er en ny tilgang til at prøve at hjælpe investorer med at få offsat deres Bitcoin Footprint, kan man sige. Det er, der står nogle meget interessante ting i den her artikel her. 55% af alle Bitcoin-investorer, de er startet inden for de sidste 12 måneder. Det er virkelig en industri i vækst. Det er jo fantastisk. Det, der ligesom, ah, jeg måske synes jeg er lidt, jeg er ikke tænder på i hvert fald det her, det er, at man kan købe certifikater fra EU Emission Trading Systems, så du kan købe afladet 1 tons CO2 for 50 dollar. Det koster lige omkring 18 dollar at sende en bitcoin. For en transaktion i bitcoin, det er 400 kilo CO2. Det er jo helt vildt. Hvis du skal holde en bitcoin, en bitcoin et år, det koster 100 dollar. Det vil sige to tons CO2 at holde en bitcoin. Det er jo en af grundene til, at jeg er lidt mere vild med, hvad kan man sige, Cardano. De bruger efter eget udsagn næsten 2 millioner gange mindre strøm end bitcoin. Det er jo, ja, det synes jeg kan et eller andet. Det synes jeg sådan set, de skal arbejde lidt på. Kigger man her på Mr. Wonderful, han har planer om at inv investere i mining companies. Ham her, Kevin O'Leary, han er en, sådan en shark tank. Det, er vel, det svarer vel til løvens hule, investor. Sådan lidt tv kendis vi har ham hernede. Han, øh, han kigger på investering i mining companies i Mellemøsten. Og jeg håber da virkelig på, at han tænker på, at det skal være enten flærgas, som jo ellers bare bliver ledt ud til atmosfæren, eller solenergi. Der er mange, der tænger, taler om krypto som energi, energireserve. Du kan sætte solfanger op midt ud i ørkenen, du kan mine bitcoin, du kan styre de her ting, du kan sende det across nations. Der er ikke det tab, der er, hvis du skulle sende strøm fra, lad os sige, Saudi-Arabien til Danmark. Det, øh, han har også en meget sjov udtalelse her. Han veder på, at NFT potentielt bliver større end bitcoin. Og skriver han, han noterer dog lige, at han har faktisk investeringer i begge. Kryptojob <-job> postet på LinkedIn, de steg lige 395 procent i 2021. Det er ord som Bitcoin, Ethereum, Blockchain, Cryptocurrency, jobopslag. Interessant. Vi kigger lige på markedet her. Bitcoin 41.786.000 dollars. Ethereum 3.161 dollars. Det hele er helt det Alt er på tilbud. Det er ikke finansiel rådgivning, men det er jo nu, man skal skubbe op. Der er jo en anden måde også at kigge på sine øh, mønter på. Og jeg vil da anbefale, at man eksempelvis gør og kigger på den mønt, man nu har, eller de mønter, man har, og så kigger på dem versus Bitcoin. Man kan tage for eksempel ADA versus uh, BTC, Bitcoin, og så finde en børs, hvor de har været et stykke tid. Jeg tror, jeg har købt dem på Bitrix i sin tid. Ja, de har været med længe. Men mindre man lige præcis har købt dem der fra, ja, i december, så er de jo sted i forhold til Bitcoin. Hele vejen her. Og hvordan klarer de sig så i forhold til ADA? Undskyld. ETC, ETH, Ethereum. Vi kigger på Binance. Ja, der flugser det lidt op og ned. Ja. Altså. Jeg tror på, at de kommer til at klare sig bedre end Ethereum. Det her det er en god måde at kigge på sine mønter også. Hvis man, især hvis man bliver en lille smule i tvivl. De store mønter skal nok komme op igen. Nu tager vi Link versus Bitcoin her. Hvad kigger vi på? Vi kigger på Binance. Prøv lige at se her. Link, den har jo klaret sig væsentligt bedre end Bitcoin, og Bitcoin har jo ikke klaret sig dårligt de sidste fem år. Den her, den er jo stedet med ja, flere hundrede procent mere end Bitcoin. Det er jo lidt vildt. Ja, dot. Bitcoin. Dot BTC. Binance kan jeg også kigge på her. Så, altså, nogle gange kan man jo finde så er det jo ikke sikkert, at de har haft den så længe. Den her kurve, den går jo tilbage til den tid, de har haft mønten. Så det er jo derfor, at der er flere forskellige børser, man kan kigge på. Hvis man kigger her på Pokerdot versus Bitcoin, jamen den har klaret sig væsentligt bedre. Der er en opadgående trend her. Ja, den er volatil. Det er de nye mønter. Den er, der er en trendline her, der går stærkt opad. Bitcoin har de sidste fem år lavet 155 om året i snit. Altså, Polkadot har klaret sig bedre. Bitcoin skal nok komme op igen. Polkadot kommer også op. Bitcoin er den styrende, det er derfor, vi kigger på den. Så tager vi Ethereum på krakken. Ja, de har klaret sig lidt dårligere, kan man sige, end Ethereum. Men Polkadot er en ny mønt. Gavin Wood, der har lavet Polkadot, han er jo co-founder af Ethereum. Han har lavet Polkadot, fordi han ser, at øh, den kan noget. Han har lavet det, der hedder Parachain hvor der ligesom er en masse, i stedet for, du har Ethereum, og så nogle sidechain og nogle layer 2 solutions. Sidechain, det er jo sådan en som Polygon Matic på Ethereum. Layer 2, det er Arbitrum, og ja, der er et hav af dem. Polkadot har lavet en parachain, hvor kæderne ligesom ligger ved siden af hinanden. Den første parachain er gået live her for 14 dage siden, en uge siden. Det er Moonbeam. Den kunne man også stake ind på Binance, hvis man stækkede sin, eller parachanede sin Pokadot, så får man nogle belønninger, i, ligesom staking rewards. Den kommer på fuld skrald lige om lidt. Jeg er da overbevist om, at den kommer til at vokse hurtigere end Ethereum på et tidspunkt. Nu må vi se. Det er i hvert fald en af grundene til, at holde den, og ikke kun Ethereum. Det er jo, den anden grund er jo, at når man kommer ind i de her projekter, når de er forholdsvis nye, Ethereum har jo været med længe, jeg tror, at vi har talt om det tidligere her i forhold til ADA, altså hvis man kigger på den her Krafts Law, værdien af et netværk er en kombination af, hvor mange brugere der er på et netværk, og hvor meget de interagerer, hvor meget de handler med hinanden osv. Der er Bitcoin, altså Ethereum er der, hvor Bitcoin var i 2017 de har, meget, fulgt, har fulgt hinanden meget nært, nu de så var altså gået lidt fra en anden kurve her. Ada, Cardano er der, hvor Ethereum var i 2017. Dot og Ethereum, altså, som jeg tror, jeg sagde ikke, at Gavin Wood, han har lavet Pokerdot her. Ada er jo lavet af Charles Hoskinson, som jo også er co-founder af Ethereum. De har jo ligesom været måske lidt uenige i strategien, og så har de lavet deres egen mønt, som også løser et problem. Det er jo derfor, at jeg i hvert fald personligt mener, at det er en rigtig god idé at have lidt mønter i nogle af de forskellige øh, spillere på det her marked. Kan vi tage XRP? Jamen altså, den klarer sig jo også bedre end Bitcoin. Hvis du så zoomer længere ud, ah, så var der jo altså her en blow-off top i, øh, kan man sige, december. Det her det er jo en perfekt illustration af, hvorfor det er, man skal dollar cost average, og ikke bare abe ind. Det er jo fordi, at hvis man aber ind med alle sine penge, og rammer toppen her, ja, så er man jo kørt. Så nu, i stedet for, lige strækker det ud over et stykke tid, jamen så skal det da nok gå godt. Det er jo, ja. Jeg vil bare sige, at det her, det er en anden måde at anskue værdien af dine kryptorer. Og jeg er ikke så sekund i tvivl om, at når vi går ud af det her og så er bitcoin op omkring en halv million. Ethereum, ja, den kan ramme 100.000 dollars. Det kan også være, at den kun rammer 50. Det må vi se. Jeg tror personligt på, at vi rammer 100.000 dollars med Ethereum. Kan der komme nogle andre projekter og sniløb Ethereum, og den klarer sig så fantastisk godt, men det kan der godt. Sådan er det jo i Big Tech. Man kan sige, at gang internettet kom, de store søgemaskiner, der var der dengang, de er der jo ikke mere. De blev overtaget af Google. Men det er jo derfor, jeg også synes, det er en rigtig god idé at diversif diversificere en lille smule og købe nogle af de andre top-50-mønter, der kommer. Altså, det er, jo, det er jo ligesom et værn mod det. Fordi hvis der er nogen, der kommer op, på siden, der er slet ikke nogen, der er i nærheden af Ethereum lige nu. Hvis der er nogen, der kommer op i nærheden, jamen du kan skubbe mønterne op til ingen penge nu. Du kan købe sådan en dot for 24 dollar. Det kan da godt være, at den ender med, at skal koste 2.000. Det er, kan jeg, jeg kan ikke spå. Det er der jo ingen, der kan. Det er, men man kan diversificere lidt, og man kan gætte på, hvad for nogle hold, der kommer til at klare den. Og det er jo, det er jo lidt det, det handler om i krypto. Og så lad være med at abe ind med alle sine penge på én dag. Ja, jeg tror, det var ordene herfra. Tak fordi I så med. Thumbs up. <laughs> Hej.